lytter til Rejser i Centralasien, en podcast om at rejse til og rundt i lande i Centralasien. I dette første afsnit, der taler jeg med Ulla Prin, som er studielektor ved Institut for Tværkulturelle og Regionale Studier på Københavns Universitet, og så sidder Ulla også i bestyrelsen for Centralasiatisk Selskab. Ulla, hvorfor skal man rejse til Uzbekistan? Det skal man for at se en del af verden, som der er rigtig mange, der tilsyneladende ikke interesserer sig så meget for, men som har meget at give, og som er forskellige både fra det man normalt kalder den vestlige verden, men også fra områder som for eksempel Mellemøsten eller det øvrige Asien, etc. Det har sin helt egne præg. Kan du være lidt konkret? Hvad giver Uzbekistan, som man ikke oplever på andre rejsemål? Mange ting. En indsigt i det, der måske med et gammeldags udtryk nu bliver kaldt, man kan kalde for det postsovjetiske. Men det er trods alt nogle lande, der stadigvæk er meget præget af russisk sprog, russisk kultur på mange måder, men også af nogle ret kraftige forandringer i forhold til, at folk er mere og mere opmærksomme på sådan noget som en uzbekisk nationalitet. Mm-hmm. Så er der også folks helt egen måde at dyrke islam på, kan man sige, som har været præget af en meget lang historie. Muslimerne kom jo fra den arabiske halvø og videre og begyndte deres erobringer i 600-tallet allerede af Centralasien og førte dem videre i løbet af 700-tallet, hvorefter de over de næste flere hundrede år blev mere og mere muslimske. Men den lange periode med Sovjetunionen, den har jo ført jo så med sig, at der var bølger af ateisme og af afstand fra religion, og det er helt det mix, man ser nu. Og den nye præsident efter Karimov, den præsident, der sidder der nu, Mirziyoyev, han har givet meget mere rum for religionen, end den tidligere, og en sovjetregimet gjorde, så det bliver også meget spændende at se, hvordan det udvikler sig. Men vil det sige, når man nu besøger Uzbekistan, oplever man det så mere som et, måske religiøst samfund, eller hvor det er i orden at være religiøs, end man oplever det som en form for reminiscens fra Sovjetunionen? Jeg tænker begge dele, også afhængigt af, hvem man er sammen med. Men der er klart en udvikling i retning af, altså noget som for eksempel at dække sit hår for kvinders vedkommende er blevet mere tilladt. Jeg kender flere, der har taget tørklæde på efter den nye præsident er kommet til, men som ikke gjorde det. For eksempel en studerende fra et af universiteterne ikke gjorde det under den tidligere præsident, selvom hun havde vældig lyst til det, fordi hun mente, at det kunne skade hendes karriere så meget, så hun alligevel ikke synes det var vigtigt nok. Men så er der andre. I Tashkent er den gamle kulturelle kerne, der tit er virkelig multikulturelt bestående af folk, der har russisk oprindelse, uzbekisk oprindelse og så videre, men først og fremmest folk, der har boet i Tashkent i mange år, der mener, at den nye præsident nærmest støtter og opmuntrer den her udvikling, og det er derfor, at folk gør det. Så allerede her er der sådan ret forskellige opfattelser, hvor nogen vil sige, jamen det er fordi han ikke mere, eller det er fordi styret ikke i samme grad som tidligere er repressivt over for den type religiøse symboler, som for eksempel et tørklæde kan være, at der er flere, der tager det på. Mm-hmm. Og den anden gruppe, de vil se det som, når der er så mange, der tager det på nu, så er det fordi, at de føler, at det er det bedste for dem at gøre, fordi det er det, styret gerne vil have. Og når vi nu er ved det ene eller det andet, så tænker jeg på, jeg ved ikke, om du har været der i Uzbekistan efter, at Rusland invaderede Ukraine, men det kunne være, at du alligevel har en fornemmelse af, hvordan uzbekerne opfatter deres relation til Rusland og brugen af det russiske sprog versus deres eget sprog. Har det ændret sig
inden for de sidste snart 2 år? Jeg har været i Kirgisistan efter Rusland invaderede Ukraine, så på den måde har jeg fulgt med der, fordi det var på en sommerlejr, hvor der også er mange usbekere. Og man kan sige, at bruddet blandt usbekerne i forhold til, hvordan de ser på Ukraine-situationen, det går helt tilbage til 2014 mindst, i forbindelse med Krimkrigen, hvor der var nogle usbekere, der en meget lille kerne, fordi det krævede meget mod, der demonstrerede foran den ukrainske ambassade i solidaritet med Ukraine, hvad der bragte nogle af dem i fængsel i højst 14 dage, og nogle kun en nat, i en slags varetægtsfængsling. Andre støtter meget op, og det har medført, at der er folk, der i en periode i hvert fald nærmest ikke talte sammen, fordi de så forskelligt på det. Nogen støttede op om, og støtter stadigvæk meget op om Putin, synes han gør det rigtige, ser modstanden i Ukraine som en form for nazibevægelse, og slår også meget på, at en af bevægelserne, der har været meget med i modstanden, jo også har haft noget tilknytning til noget nazisme, men de almindeligt gør det, så det gælder alle i Ukraine, der er imod. Og mit indtryk er så, at folk er blevet lidt mere forsigtige med at skændes om det, fordi de synes, de mistede for mange venskaber. Og nogen mener, at det er dem, der ser for meget russisk fjernsyn, der får den her meget pro-ukrainske holdning. Jeg har mødt i Kirgisistan en meget veluddannet kvinde med både ukrainske og russiske rødder, men kirgiser, som mente, at corona var blevet lavet i et ukrainsk laboratorium, eller i hvert fald sagde, at det kunne være, og som, selvom hun hele tiden udtrykte, at det var jo lidt svært, og også når man havde familie begge steder, alligevel så ud til at mene, at det Rusland gjorde var det rigtige, og så er der andre, der går vældig meget imod det. Desuden har de jo i alle de her lande, og i meget høj grad også i Uzbekistan, en influx af russiske flygtninge i anførselstegn, eller i hvert fald folk, der ikke ønsker at bo i Rusland, og nogle af dem er taget videre til andre lande. De kom jo der lige i starten af invasionen, og brugte Uzbekistan som et springbræt, og så tog de afsted til, hvor de nu kunne finde et sted at arbejde, IT-specialister og så videre. Og gjorde vi det kun for at holde på dem, for de ville gerne have sådan nogle specialister. Så de rullede på nogen måde et rødt tæppe ud. Og der er så nogle af uzbekerne, der også synes, at de kommer der, og er godt nok pro-ukrainske, og er imod Rusland, og vil gerne bo et andet sted. I hvert fald vil de gerne passe på deres de penge, de har også, fordi de kan se, at deres livsmuligheder bliver begrænset i Rusland. Men på andre måder, så opfører nogle af dem så også sådan lidt kolonialistisk i deres holdning til uzbekerne. Altså det synspunkt har jeg hørt. Og hvis man så rejser til Uzbekistan som besøgende fra for eksempel Danmark, og hvis man så kan lidt eller meget russisk, men ikke noget uzbekisk, så behøver man ikke at være nervøs for, at man bliver set skævt til. Overhovedet fordi man tilsætter om på russisk. Nej, det er så meget et lingua franca, så det der med, at man taler russisk, det ved de udmærket godt, at man kan sagtens være noget andet end russer, og medmindre man er meget, meget god til russisk, vil det hurtigt blive tydeligt, at man ikke er russer, så jeg har aldrig følt, at det var noget problem overhovedet. Da jeg var på den sommerlejr forrige år, der var der også nogen fra Rusland med, og der blev der sendt nogle meget tydelige signaler fra lejrens ledelse, som er nogle Tai Chi-folk nede fra Bishkek, om at der ikke måtte være hadtale eller noget, der kunne gøre, at konflikter kom for meget op at stå. Men det var rigtige russere fra Rusland. I øvrigt så foregår sproget sådan, eller foregår samkvæmmet sådan nogle steder typisk på russisk. Fordi det er fællessproget, hvis man er uzbeker og kirgiser og kazakker, der mødes. Godt. Vi skal ikke gemmer vi lige til en anden gang. Når man nu kommer til Uzbekistan, så vil man vel sandsynligvis typisk flyve ind til hovedstaden Tashkent. Ja. Og hvad skal man så derfra, hvis man har, 2 uger, 3 uger?
Så skal man give Tashkent en chance, så man også oplever en hovedstad, og ikke kun skynder sig videre til de historiske steder. Og selvfølgelig se den gamle del af Tashkent, men den gamle by og de madrasser, der er, altså gamle tidligere islamiske skoler. Man kan også tage en lille tur op til bjergene, der ligger om bag ved Tashkent. Det kan man gøre på en halvdagstur. Og men også se sig om i den mere moderne del af byen. Og så synes jeg, man skal tage videre på det, som meget er the tourist track, men det fortjener det jo også at være. Det vil sige, at man tager til Samarkand og Bukhara. Der er rigtig gode tog nu, man kan tage, og man kan flyve. Og vejene er de sidste 10 år blevet umådeligt meget bedre. Og specielt efter den nye præsident er kommet, er der sket meget udbygning af infrastrukturen. Det er en helt anden oplevelse nu at tage et transportmiddel imellem de byer. Der er cirka 300 kilometer mellem Tashkent og Samarkand, og noget lignende mellem Samarkand og Bukhara. Og så skal man jo udforske både Samarkand, der er udover at have meget fine madrasser og moskéer, som godt nok er meget, meget restaureret. Der er ikke meget tilbage af de oprindelige, men de er fine at se. Også har Timur Lenks grav fra starten af 1400-tallet, og hvor man også kan se bygninger, der er inspireret både af de strukturer, man havde i Damaskus. Der var jo bragt krigsfanger med, håndværkere fra Damaskus, men også kan se ting, der har givet inspiration til europæisk byggestil og omvendt. Samtidig er der en meget fin gammel russisk bydel fra kolonitiden i Samarkand, som det også er værd at se på. Og har man så lidt ekstra tid, så bør man også tage en tur op i bjergene der. Der er også markeder på bestemte dage i nogle af de der byer, og det er ikke de helt voldsomme bjerge, men det er meget fine højder at komme op i. Og selvfølgelig det museum, der er fra, og udgravningerne fra en gammel tal, fra der, hvor Samarkand lå i helt gamle dage. Og hvad med den udtørrede sø? Ja. Er den rejsen værd? Ja, og floden, floden Oxus og Aralsøen, det er den, men det er jo et meget trist syn, og jeg tænker måske mere, det er museet, der ligger i nærheden af den i Nukus, som er rejsen værd med forskellige typer russisk kunst fra blomstringsperioden kort tid efter revolutionen. Noget kunst, der ikke kunne leve på museerne i Rusland, fordi dele af det blev regnet for, entartet, altså afvigende kunst, men som en mand, der virkelig var samler og elskede det, havde evne til at kunne få bragt til Nukus. Aralsfloden, Oxusfloden, den ser man jo på sin vej fra Bukhara mod Khiva, og den er også for hvert år, jeg har været der, så har den set mere og mere ynkelig ud og blevet sådan et moras af hvad er det hedder, sumpagtigt, og man kan se, hvor den har gået, og hvor den går nu. Så ja, jo, hvis man gerne vil se, hvor meget man kan ødelægge på ret kort tid, så er det jo fint at tage hen og se det område. Men opmuntrende er det ikke. Du sagde, der var kommet meget fine veje, og du sagde også, de har gode tog. Hvad skal man vælge af befordringsmiddel på de lange stræk fra den ene større by til den næste større by? Jeg vil foreslå, at man tager toget mindst en gang for at opleve det. Der er så noget lidt selvom de er meget moderne, der er også noget lidt gammeldags over det. Det der med, at man kan få sin te på en samovar for eksempel, og måden kopierne er indrettet på, etc. Så det er lidt af en oplevelse. Og ellers kan man leje en bil billigt.
Det kan man sagtens betale, hvis man er en lille gruppe, så får en chauffør, der kører en, og så har man jo chaufføren, der også skal standse, hvis man lige har lyst til at se noget. Så det er nok i virkeligheden den rigtige transportform, som den grundlæggende transport, og så siger man, nu tager vi så toget lige på den her strækning. Når man kigger ud af vinduet fra bussen eller fra toget, hvad ser man så? Det er meget forskelligt. Hvis man kører i det, man kalder steppelandet, for eksempel mellem Tashkent og Samarkand, jamen så ser man massevis af store marker. Det er, og nogle gange med nogle storke, hvis det er på den tid, hvor storken er fremme. Men det er måske ikke det mest spændende landskab, det er sådan, det gør indtryk, men det er ret ensformigt. Men så kan man tage op i bjergene, for eksempel ved Samarkand eller ved Tashkent, og så har man jo nogle helt andre landskaber. Og Samarkands bjerge er meget af det, der ligger lige omkring Samarkand, det er mere sådan nogle grønne, høje, men meget smukt, og det præger byen, at de er der. Og Tashkent, der er det rigtige bjerge, der er oppe om bag ved den, når man tager derop, det er jo starten til den store himmelske bjergkæde. Så man skal, synes jeg, opsøge den meget smukke natur for at finde den. Men den er ikke svær at finde. Ja, Ulla, du skal også lige fortælle, hvad man spiser i Uzbekistan. Altså, jeg har jo flere gange været rejseleder for grupper, der tog til Uzbekistan med det nu hedengange Akademisk Rejsebureau, og der er folk, der har sagt til mig, hvordan kan det være, at I ikke har sagt noget om, hvor fantastisk maden er? Mm. Og det har jeg tænkt over, hvorfor vi ikke har, og det er nok fordi, at den er rigtig, rigtig god, men den mangler det der præg af den her, det er et køkken. Det er meget retter med forskellige baggrunde, som gør, at man synes, at det er et godt land at besøge madmæssigt. Men deres nationalret, det er jo det, man kalder plov, altså pilaf, og kød, grødris, gulerødder blandt andet, og så krydderier, der hører med til denne ret. Og der kan man også meget nemt komme og se, hvordan den bliver tilberedt, hvis man er i sådan en mindre restaurant. Så er der manti, som er en slags, vil jeg tro, oprindeligt kinesisk inspireret, indbagte ting med noget kød i, for eksempel, eller vegetariske ting. Det er også meget velsmagende, det er også nogle af standardretterne. Borsch, rødbedesuppen, hører også med på rigtig mange spisekort, og den er jo kommet fra Rusland. Så er der rigtig godt brød, lepjoshka, som også ser smukt ud, fordi man bruger nogle specielle stempler. Man sætter brødstempler på de brød, og det giver et egnspræg og et særpræg. Så det er meget fint mad. Og rigtig gode forskellige typer af grillet kød, etc. har man også. Og kødet, er det okse og lam, eller hvor meget muslimer er de? Har de svinekød? Eller? De har svinekød, men det er mest okse og lam. Ja. Og folk går mere og mere væk fra at spise svinekød. Det er lidt et problem for nogle af de koreanske restauranter, der typisk har leveret en masse svinekød, fordi det er en del af den her nye interesse for islam gør, at folk, der ellers ikke har haft nogle problemer med svin, de begynder at holde sig lidt væk fra det. Men altså ude på landet har det altid været okse og lam. Der er rigtig meget fårekød, og ude på landet, de mere jævne restauranter, der kunne man nok, må man sige, at maden er præget af, at man holder meget af ting med fedt i, fårefedt og så videre, men på mere almindelige, sådan internationalt inspirerede restauranter i de store byer, der vil man ikke mærke noget til det. Og indimellem måltiderne, hvis man skal have et stykke frugt, har de æbler, eller hvad har de? De har en hel masse af det, vi også dyrker, og klimaet er heller ikke så meget anderledes. Det er noget varmere om sommeren, og måske lidt koldere om vinteren, men der er jo de der 4 årstider, og træerne mister også bladene om vinteren, etc. Så det er ikke på den måde så forskelligt, men så har de jo en hel del andet. De har granatæbler for eksempel, som man
også holder meget af at spise som snacks. Og så er det meget almindeligt, hvis man besøger en familie, og man ikke er inviteret til et måltid, men så sætter de noget forskelligt det lækkert frem, rosiner, skønne mandler, som regel kommer i tvillinger, 2 mandler i en skal, og umådeligt velsmagende aprikoser tager man også frem, og så det her alle steder snadværende brød, plus forskellige typer slik, man også skal spise med te. Det er ikke noget stort kaffeland, men der er kommet caféer, hvor man kan få god kaffe, men det er nyt, de her te-drikkere. Og de 2 slags te, der plejer at være, lige så snart man er uden for de store kendte hoteller eller lignende, det er grøn te og sort te. Og hvordan med overnatning? Bruger man bare Booking eller hotels.com, ligesom hvis man tager til Sydeuropa eller USA, eller hvad ved jeg? Ja, det gør man faktisk. Og så kan man lige kigge på, hvad slags hotel man gerne vil bo i. Jeg vil foreslå, at man så på nogle bed and breakfast, der ligger centralt. De store hoteller ligger tit et stykke udenfor, og har en tendens til at være gode, men meget kønsløse i det. Hvorimod, hvis man er inde i nogle af de små bed and breakfast, så får man en rigtig god service for pengene, og der er som regel rent og pænt. Og så oplever man en usbekisk families liv. Der ligger for eksempel en forholdsvis lille bed and breakfast i nærheden af Chorsu-bazaren i Tashkent. Og den er ejet af en meget driftig familie, hvor moren i sovjettiden var leder af en stor møbelforretning, og så gik det hele jo nedenom og hjem, da Sovjetunionen brød sammen. Økonomien holdt slet ikke, og hun begyndte så via nogle kontakter, egentlig bare gæstfrihed, og invitere nogen. Jeg tror, det startede med nogle australiere, der kom og bare skulle have et sted at sove. Og så var nogen, der sagde, jamen altså, hvorfor gør I det ikke til en levevej? Og det har de så gjort med meget, meget fint resultat. Og der ser man så sådan lidt det der dagligliv. Der er den gård, der ligger inde midt i huset, så at sige. Altså husene omgiver, bygningerne omgiver en indre gård. Der er nogle træer, man kan sidde under, og familien går rundt og passer deres arbejde med at få den her bed and breakfast til at fungere. Det er meget, meget charmerende. Hvordan er prisniveauet? Jeg tænker både på overnatning og også sådan almindelig, hvad man nu skal bruge penge til, restaurantbesøg eller transport og så videre, sammenlignet med, hvad ved jeg, det er ikke Spanien eller Tyrkiet eller noget andet, hvor mange har været. Jeg tænker, man kan sammenligne det nogenlunde med Tyrkiet. Ja. Det er ikke billigt, som Indien for eksempel kan være, men det er klart billigere end Danmark. Yes. Og det er nemmere at gå ud og få sig lidt, uden at fuldstændig skulle bruge alle sine penge. Og det, nu om dage, så er det også blevet meget nemt at veksle penge. Det kan man gøre helt legalt og uden at miste noget på det. I gamle dage, der gik man jo rundt med kæmpe pengesummer i en taske, fordi der var et stort sort marked, og det er jo bare nærmest, det var meget, meget dyrt at veksle til en almindelig kurs. Men på den måde er Uzbekistan de sidste år i højere grad kommet til at ligne andre steder i verden. Ja. Det er en moderne, almindelig lufthavn. Man rejser ind, de smiler venligt og stempler ind, i stedet for at klemme ind op mod muren og virke som om de ikke helt ved, hvorfor man skal ind. Og hele det økonomiske system er blevet meget internationaliseret i forhold til tidligere. Men man, i hvert fald til de daglige udgifter, så har man kontanter. Ja. Man kan også bruge kreditkort, i hvert fald på de lidt større steder. Også på nogle af de små bed and breakfast, men igen, det er lidt forskelligt. Det er blevet meget, visum er heller ikke svært mere. Man rejser ind, og så får man et stempel, der gælder en måned.
så er der nogle regler om, at man skal melde sig til, men det kan man gøre online mod en meget, meget lille fee, hvis man bor privat for eksempel. Bor man på et hotel eller på en bed and breakfast, så sørger de for tilmeldingen. Og man kan faktisk bo uregistreret helt op til en uge og en weekend oven i den uge, uden der er nogen problemer, når man rejser ud overhovedet. Det er ikke noget, de mere går særlig meget op i. Der er nogle få regler, hvor man nok helst skal overholde. De er heller ikke svære at overholde, men mit indtryk er, at selv hvis de ikke bliver overholdt, så går det nok også. Du har lyttet til første afsnit af podcastserien Rejser i Centralasien, tilrettelagt for Centralasiatisk Selskab, men andre må også gerne lytte med. Den var optaget og redigeret af mig. Jeg hedder Peter Møller Christensen. Måske høres vi ved.